Nu har vi finkæmmet byen for de sejeste, mest talentfulde musikere, der findes, og det viser sig at være jer! Jeg kan ikke love jer, at det bliver let, men jeg kan love jer, at vi bliver kæmpestore og skal spille over hele verden! Åh, ja! Bare følg mig! 4, 5, 7, 8! Min musikalske sans stiger. Musikken bliver gjort for træet! Hey, hvad der galt? Er det for vildt og rocket for dig, gamle? Nej, det er bare ligesom dårligt. Nej, det er ikke. Hør her, I er ikke forfærdelige. I skal bare have lidt hjælp. Alle kan lære at spille musik med den rette vejledning. For eksempel, vortefar, spil noget. Okay, i stedet for at gøre det der, så tag en dyb indånding og føl tonernes hviske. Wow, tak. Kaptajn Hulemand, hvordan griber du ligesom trommerne an? Okay, jeg forestiller mig fjenderne tage den fyr i svømmehallen, der sprang køen over. I stedet for vrede, så prøv at komme i kontakt med nogle positive følelser, når du spiller. Tag den, mor. Jeg elsker dig. Fedt! Og Chopper, du skal bare sætte bassen til forstærkeren. Og Yogi, en sand leder, indtager scenen. Godt, se her. Det lyder faktisk godt. Altså, som lederen af det her band, så vil jeg mene, at vi godt kan bruge en korsang. Du store reje. Hvad laver I min garage? Åh oh, nej, panserne! Løb for livet, venner! Er I alle klar til vores første koncert? Ja! Der er et kæmpe publikum. Tak, fordi I er kommet til Lamsis fødselsdagsfest. I dag bliver jeg rigtig voksen. Og se om livet sin lille mappe. Skatter, jeg hjemme. Og nu til eftermiddagens musikalske underholdning. Hey, Jellystone. Vi er Yogis midtvejskrise. 1, 2, 10, 12. Se på Lamsi. Tiden går fra dreng til mand. Wow, du er et sår. Men han er slet ikke myndig på trods af det. Så hans kørekort, det må vist vente lidt. Hey, jeg kan altså også synge. Ja, det er det, der bliver skønt af Peter på uævnet. Så bliver det bare. Hold op, du ødelægger jo min fest. Og døm efter de tårer, der strømmer ned ansigtet på mig, er jeg kun et barn. Tusind tak, Squidly. Det her skulle være min chance for at være en mega sej rockstjerne. Men du fik mig til at ligne en klovn foran dem alle sammen. Jeg siger op. Hvordan gik koncerten, Yogi? Jeg vil ikke tale om det. Jeg ved, hvad der kan muntre dig op. Lad os se lidt fjernsyn. Hvad er drømmen tilbage, at snakken går med snakkebus? Den sang, I lige hørte, var jeg har et nyt band med Squidly og Diddlyerne. Hey, hvad har de lavet band uden mig? Og de er fjernsynet. Squidly, hvad har inspireret dig til den her sang? Jeg har et nyt band, handler om... jeg ved det faktisk ikke selv. Jeg går ligesom i trance, når jeg skriver. Der er vist en seer, der ringer. Seer, du er på nu. Hallo. Jeg vil gerne spørge forsangeren om, hvorfor hun er en tåbelig botnakke med et stort hoved. Og mit andet spørgsmål er, I er dårlig. Helt ærligt, Yogi, jeg ved det dig. Tada! Det var bare mig. I har gjort mig ked af det. Jeg har slet ikke brug for jer, for jeg er nemlig gået solo nu. Det lyder som om, at der gemmer sig noget fortrængt vrede her. Det kan kun løses på én måde. En bandkonkurrence. Til med.